Hallo, hej, jeg er tilbage efter min gamle klip. Kender I det her spil, Battlefield Bad Company 2? Det er de samme, som der har lavet Battlefield 3, det er meget sejt. What the fuck? Der er kommet en ny version, Battlefield Bad Company 2 Vietnam. Oh my god. Det er mega fedt, der er ildkanoner, men man kan ikke sige level. Men alligevel, der er ildkanoner og alt muligt. Og M4A1 og alt muligt. Nå, lige meget. Kender I så det her spil? Counter-Strike fucking Source. Nej, først tager vi det her, hvor du skal bombardere Japan med dine bøller. Så tager vi et andet spil, Counter-Strike Source. Og vi nævnes. Det er så fedt. Der kommer snart en ny version, som hedder Counter-Strike Go. Den skal jeg fandme her. Så er der custom også Harry Potter. Her fra gamle dage. Oppe i Japan. Så kan vi rigtig gå ud og syge at Titanic i din egen lille båd her, hva'? Ingeniørspil, mega fedt det nye. Ud og køre dit eget tog, mega fedt det nye. Så skal vi ud og bombardere Japan med din egen jetfly. Det siger så, jetfly. Bombardere Japan. Nå, men tak for sidst. Hvis I må gerne skrive på min logbog, hvis der er nogle spil, jeg skal tage op. Så vi ses.